Jeg hedder Morten, jeg er 35 år, og jeg synes, at e-sport er rimelig awesome. Hvis man sidder og tænker, jeg kunne gøre det der e-sport noget, det tror jeg er noget for mig. Man skal gøre det, hvis man har lyst til at komme ind i en verden, som er enormt stor. Som kan hjælpe dig på de sociale aspekter. Som gør, at du kommer ud og møder mennesker, som har de samme interesser som dig. Hvis man kigger sådan på fremtiden i e-sport, så er det jo en forretning, en gren, som er i enorm vækst. E-sport er startet som en kæmpe passion hos mennesker, og er bare vokset, og man kan bare mærke passionen i det. Og det er bare, når man tager noget, som for mange mennesker er en hobby, det at spille computer, og så gør det mere professionelt, og gør det mere konkurrencepræget, og begynder at tænke mere over, okay, hvad kan vi gøre for at forbedre vores præstation? I forhold til alle aspekter af det at spille og dyrke e-sport. Det vil sige at kigge på din kost, kigge på din søvnmønstre, kigge på din motion, kigge på dine kommunikationsegenskaber, dine lederegenskaber, hvordan du forholder dig til forskellige situationer, få koblet din uddannelse sammen med e-sports elementer, og så brug det til at få et job i en stor virksomhed eller inden for e-sport.